Vi har fået til opgave at fremstille en menu, som modeller kan spise uden at tage det helt store på, men alligevel være sunde og raske. Vi har valgt at lave den her smoothie, fordi at den er nemmere at tage med, og 2, så er der masser af vitaminer i, og det er en god måde at starte dagen ud. Vi har valgt at lave den her ret, fordi det er sundt at få noget fisk, så det ikke kun bliver grøntsager det hele. Og i fisk der er der rigtig mange proteiner og vitaminer i.